Goddag og velkommen til What Up, Man. Klokken den er seriøst 7.30 om morgenen lige nu. 7.30. Og vi filmer min nye musikvideo. Tøffelhelt. Er du en tøffelhelt? Hvis I ikke har hørt sangen, så hop ind og hør den på Spotify. Hør den over det hele. Den er ude. Ind og hør den. Men jeg har mega travlt. Jeg skal simpelthen til Vedbæk filme den nye musikvideo. Det er Malik. Hvad så, Malik? Er du klar? Jeg er pisse træt. Yeah. Malik, kan du ikke køre lidt stærkt, fordi altså, vi skal være der om 5. Fuck! Holder du bare der, Malik? Hvad sker der? Det går ikke. Undskyld! Ja? Hallo, I må flytte det der stykke træ. Jeg skal holde der. Kraftedet. Sæt mig vise dem. Hvad sker der? Hvorfor kan vi ikke være her? Jeg har parkeret her. Det er music video! Så er det Fred, er vi ready? Jeg er faktisk rigtig klar. Fred, han er producer i dag. Ja, det bliver nice, men tag lige det der ud. Jeg har parkeret pistol her, og jeg kan ikke komme ud, hvis bilen holder der. Det kan du ikke flytte. Flyt den, det er derfor du er med i dag. Jeg forstår ikke, hvad han siger. Kan du ikke få ham til at flytte den? Men lige flytte den i. Har du flyttet den endnu? Hvad fanden er det, du har taget med? Så er det her! Du kommer bare med her. Så er det her endnu! Talent on set! Klar til music video! Det er herinde, det bliver lavet. Vores lille baby. Filmer kamera i dag! Det er altså ikke en kaffeholder. Det er simpelthen Freds hus her, der filmer vi. Ja? Det er min lille søster, som er lige okay. Men hun vil gerne vise det værelse. Hvad siger du? Jeg vil godt lige vise jer nede på mit værelse. Okay. Så bliver man lige ført med her. Det er dit værelse. Hvad sker der? Nej, hvad står? Har du skrevet det på grund af mig? Ja. Ej, hvor er du sød. Hvor er Astrid sød? Prøv at skud til Astrid. Har du hørt den nye sang? Ja, og jeg synes, den er mega god. Hvad er også det, du har derovre? Det er page 4. Okay, det er page 4, ikke? Så tror jeg lige, okay. Prøv at vi skaffer noget sengetøj til dig. Ja. Prøv at kigge, hvad hun har der. Der står Albert. Og hunde. Det er hendes favorites. Og Camilla, hun er simpelthen production designer igen. Du har taget nogle vilde ting med her. Camilla, hun er simpelthen den, der pynter musikvideoen, så for det ser godt ud. Ja. Morgen. Klar. Astrid, har du set Malik? Ja. Der er du, Malik. Oh, Malik! Hvad fuck laver du, mand? Han skal ikke parkere det lort. Nej. Han går helt amok. Vi vil være klar til at sætte. Yes! Jeg sagde, du ikke skulle parkere på min plads. Rejs den lige op, mand. Den er der nu igen, Fred. Se, nu er der plads til os begge to. Ja. Jeg tror det bedste, du bare lige går ind. Prøv at, hvis han så meget som en gang til kommer i vejen, så er du nødt til at fjerne ham. Ja. Ellers så fyrer. Ja. Det er ikke for sjov, jeg er her. Nej, det er ikke for sjovt. Kom ud og hjælp for helvede. Så filmer vi det store kamera. Kør vi. Hvad? Er du klar? Og Valdemar, han har lavet de helt syge film. Altså, han har skudt E.T. You name it. Den bedste fotograf i verden. Star Wars. Jeg har skudt Star Wars. Det er faktisk meget fedt. Kan jeg låne det der? Kan vi ikke bytte? Ja, det er meget fedt, det der. Kan jeg lige vlogge her? What a vlogging! Det er faktisk meget fedt. Fucking hårdt. Er det billig kamera? Ja, kun halvanden. Halvanden million. Fedt. Ind i huset, Albert, vi er... Albert, du skal make-up på nu. Make-up? Ja, kom. Solen stopper nu. Så er det make-up, og prøv at høre, make-up er noget af det vigtigste. Hvad er folk uden make-up? De har brugt det siden Egypten. Miley, hun er landets bedste make-up-artist. Hun har lavet Beyoncé. Hun har lavet Rihanna. Hvem har du mere lavet? Obama. Altså, du har lavet Obama? Nej. Nå. Nå, ja, okay. Jeg har lavet Emil Stabil. Emil Stabil? Nu skal vi rense din beskidte ansigt. Den er vildt beskidt. Ja, så jeg elsker at få makeup på. Okay, jeg er faktisk ret beskidt, men det er fordi jeg er meget i skoven. Albert, jeg er nødt til at plukke din øjenbryn. Au! Vi er klar til at poptage sådan. Hvad? Du skal poptage. Vi skyder nu. Ja. Kom med. Så har jeg fået makeup på. Så er vi klar. Vi er klar. Okay, så sidder du der. Ja. Okay, også fuck, er der også en der. Prøv at høre, det her, det er sådan noget her, de laver i rigtig actionfilm. Hvordan filmede I det her i Star Wars? Det var nogle af det samme faktisk. Det var samme bil faktisk. Det vi har flot ind. Vi skal til at filme nu. Og så har vi Chihuahua der. Nej. Det er din Chihuahua. Du kan ture med hendes Chihuahua. Kom med. Vi har filmet første take, det blev sindssygt. Det er Chihuahua. Kunne du lide det, Chihuahua? Kunne du lide det? Og det er tøffelhelten det her. Ja. Og det her, det er jo dame. Kom, I er jo kærestepar. Og I er jo kærester rigtigt. Eller, de er bare skuespillere, venner. Alt er acting. Det er heller ikke mig, der synger. Det er mig, der synger. Tøffelhelt. Kan du lige sige tøffelhelt? Tøffelhelt. Og Malik, han står bare og filmer. Det er pissekoldt. Hvorfor skal jeg stå og filme? Fordi det er dig, der... Nu har jeg taget dig med. Det er dig, der skal filme hele dagen. Det er jo det, derfor, du er her. Det er din chihuahua, rigtigt, er det ikke? Hvor gammel er den? 7. Og I kan se, chihuahuaen er så lille. Så lille er chihuahuaen. Står du og filmer? Ja, jeg har overtaget din kanal. Du ind og høre sangen. I skal op ind og høre den. Det skal I hvert fald. Det bliver hit. Hvad så, Malik? Er det koldt? Ja, jeg fryser stadig. Hvor lang tid er der til, at jeg skal være med? Jamen snart, vel? Men også skal han være med, Fred? Malik, vi kan ikke bruge dig mere. Du er fyret. Hvad sker der her? Kan han ikke være med? Nej, jeg sidder lige og snaver. Til dybt seriøst. Det er meget hyggeligt, du kommer sådan, men du kan ikke være med. Hvad sker der her? Kan du lige gå ud og følge Malik ud? Så ses vi, Malik. Ud, Malik. Hvad fanden? Vi ses, Malik. Hej. Altså, Malik, han er lidt. Yeah. Det er Camilla, vi går i gang med næste scene. Kom med. Vi har kæmpe lamper. Så har vi Fred, der sidder derovre.
Hvad er det for et kamera? Det tror jeg sgu ikke er den rigtige. Hvad laver du? Fuck mig. Så er der røg. Kameraet herover. Det er sådan et Alexa Mini hedder det. Sig, hvad have det koster det en halv million? Ja, nok over en million. Og så... det har jeg selvfølgelig betalt. Får jeg det? Mener du? Men vi har slet ikke vist, hvad det er, vi har. Så har vi faktisk nogle tøffelhelkære her, som jeg simpelthen skal smække i hovedet på tøffelhelten. Men hvor er han? Har vi seen det tøffelhelt? Hallo? Hej. Så hygger I sgu da her. Hvad? Nå, I hygger her, hva'? Ja. Okay, der bliver lige hygget inden. Må jeg ikke lige hurtigt lige snakke med sheriff? Jo, selvfølgelig. Smut med dig, ja. Kom nu. Så lad du også være, forstår du det, mand? Hej, baby. Hej, Albert. Hej, Musse. Så, ja. Ja, okay. Så siger vi Albert Dyrløn. Albert Dyrløn. Så er det godt. Ja, og vi... Det er hyggeligt, ikke? Vi smutter. Hej, hej. Altså, kom her. Hæft, hvor er hun ligger. Altså, jeg er in love. Jeg kan mærke det på dig. Vores mål er at score hende. Majle, på her. Kan du ikke gå og vise? Jeg har ikke vist, hvad der sker herude i går. Ja. Nej, Majle. Står to lækre fyre derovre. Hvad laver I? Vi sætter noget lys. Er det hårdt? Vær safety. Eller... Albert, der er lys. Ulrik. Jeg kan også huske at sige, at vi har simpelthen lanceret nogle t-shirts med den her sang, hvor der står tøffelalt her. Hop ind og køb den. Der er link nede i beskrivelsen. Jeg bliver så glad, hvis I køber den. I støtter. Det er mega nice. Skal de købe trøjen, Miley? De skal købe trøjen. Hop ind og køb, så vil jeg i hvert fald blive glad. Så skal vi ind og filme. Er du klar? Giv lige en krammer. Lige... Hej. Så kan vi ind. Det er lidt bedre end Ulla, det her, ikke? Altså, der er lige lidt. Mads! Det er kraftigt. Altså, det er bedre end Ulla-musik. Der var det Ulla, ikke? Nu er det Therese. Det kan godt lide. Han står der, det er live, det her jo. Albert? Albert? Jeg vil lidt. Du skal lige prøve ikke at se så grim ud. Hvem er det, der siger grim? Jeg kan ikke gøre for, hvordan du er blevet født. Så de lavede sådan en fed snap der? Ja. Jeg tror, jeg får sindssygt mange follower nu. Er det derfor, du er med i musikvideoen? Ja. For hvad? For at forfølge jer. Malik! Ja? Hvad laver du? Spiller golf. Det her, det er jo sådan en sommergolf. Så kan man gå en lille ja? Tur. Okay, jamen vi ses, Malik. Ja, vi ses. Altså, Guldtuben 2018. Vi ses der. Hop ind og stem på os til årets video. Og hvis I ikke har været inde og høre sangen igen, så ind og hør den. Nu er vi på vej til næste location, som der er i en... Det er en kirke. Vi skal ind i en kirke, så det her, det bliver crazy. Der er jo faktisk noget med, at man ikke må have hat på en kirke, men jeg gør det alligevel. Ja, og man må heller ikke have underbukser på, men det har jeg heller ikke. Har du ikke det? Nej, jeg glemte det i morges, jeg havde travlt. Jeg tog jo engang sådan et præsteuddannelse på internettet, så... Hvad snakker du om, Malik? Du kan sgu da ikke holde på præstens. Selvfølgelig kan jeg det, fordi jeg tog uddannelsen som præst på internettet. Så er det præst. Ja, når jeg er ved en kirke, så er det fader. Jeg skal kalde dig fader. Ja. Kom, fader. Fader Tobbert. Den her kirke, den er fra 1742. Det her juletræ, det blev brugt til jul i år. Jeg elsker den her kirke. Det kaldes et pagetræ. Pagetræ, ja, jeg elsker det. Kirken er mægtig og stor. Det her sted er for sindssygt. Det er jo Guds hjem. Guds sted. Kirken. Nej, kom her, Mille. Det er et fuldvoksen pagetræ, mand. Jeg elsker pagetræ. Kravl dig ind. Guds benådelse. Alle de dårlige ting, du har gjort, de bliver gode. Okay. Så er du tilgivet. Ja. Men nu skal vi i hvert fald ind og filme i kirken. Det bliver mega godt. Er vi lige på den i en kirke? Ja. Du er en tøffelhæl. Hvad er der, Albert? Jeg har brug for nogle gaver. Altså, Fred, er det sindssygt, eller hvad sker der? Vi er i en kirke. Er det jer, der holder på præstens? Men lige kan han have taget præste... Jeg troede, han var fyret. Nej. Kan du så fyre ham? Det, I kan ikke holde på præstens plads. Kan I lige kirke? Det er stort. Du er en tøv. Emoji. Nej. Du er en tøv. Ja. Ind og hør den. Boys. Sidder og rater din opførsel. Okay. Hvad står der? Shhh. No. Så er der pizza. Så er der frokost. Har du bestillingen med champignon, ananas og pepperoni? Artisk kok? Nej. Cocktailpølser? Vi er sindssygt. Vi laver det sygeste setup. Det er kirken, men først skal vi lige spise. Albert siger jo her, og så Star Wars der. Er du single? Ja. Er du det? Ja. Sig lige noget til pigerne. Hvad så, piger? Jeg hedder Valdemar, det er mig, der styrer det lækre sag her. Skriv. Dab. Bakker gå. Så står vi simpelthen i den position, som vi skal optage i. Fred, han er blevet høj, men lige også blevet høj. I har fået en kasse. Okay, er du klar? Nu nævner du tre forskellige frøarter. Frøen, der bliver til en prins. Frøen, der bliver til en prinsesse. Frøen, der bliver til en æggeprins. Okay, prøv her. Vi går over til Fred nu. Jeg har en volleyball her, så kaster vi den i hovedet på ham. Fred, kig! Ej, der er tape, den kigger jeg. Min hånd, den er tabet fast. Det ryger jeg ikke af. Men nu skal vi filme. Det er mega koldt udenfor. Men Malik, ja, skal I trusserne nu? Rum til næste scene. Hvor skal vi klæde om? Du kan bare smide bukserne.
Albert, jeg har ikke nogen underbukser. Du går lige ind og lige skifter i kirken. Gå ind sammen med Fred og skift. Gå lige ind til Fred. Ja, ja, så skifter I to bare. Ah, Malik. Nu smider jeg bukser. Jeg vil ikke. Og så står I rigtig her og flytter, hva'? Albert? Hvad så? Er du klar til noget, du godt kan lide? Albert, må jeg låne din flamingo? Åh, kan du dansen? Åh, oh, fedt, fedt, fedt. Hvad står I der, hva'? Jeg tror lige... Nej, Albert, gå nu væk. Nej, jeg mener nu, er det mig? Gå nu væk. Drenge, kom Albert. Ja, okay. Hvor fører du mig hen? Hvad så? Altså, Albert, der er noget, jeg gerne vil sige til dig. Så, hvor er det, du har købt den her hat? Du vil ikke have en kæreste, men du slipper ikke så nemt. For hvad? For jeg kunne se det på dig. Jeg har set alle hans videoer, 100, nej, mange gange. Tak for det, mand. Det er så nice, Astrid. Prøv at se, hvem jeg sad ved siden af, Albert. Hvad? Ej, det kan jeg ikke kraftedeme med. Ej, nej, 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 nej. På vej til ny location. Så er vi simpelthen kommet videre til næste location. Vi er ved en hestebutik. Jeg skal simpelthen stå og sælge hesteudstyr. De har alt herinde. Vi har piske. Har vi tuttelduerne? Jamen, vi har fundet en dejlig cykelhjelm. Hvad fanden laver du? Hvad? Så vi ride sadler. Kan vi mærke, at den er god. Altså, jeg har aldrig nogensinde prøvet at redde din hest. Nogen, der skal have nogle hårde. Vi har ridehandsker. Old Soulbone, den gode gamle, ikke? Den alle de kendte bruger. Danmarks senior heste. Det var 1984. Ej, du skal... Har jeg lov at stå og klæde mig alene i ridebutikken? Ja, det har jeg, så nu går du lige væk. Værsgo. Så er kagen færdig? Ja. Skal jeg den i hovedet? Ja. Okay, så er det nu. Du shiner. Du skal have kagen ja. I hovedet nu. Ja, vi gør det. Er du klar til det? Så er det nu, vi gør det. Vi smækker den i hovedet nu. Vær forsigtig. Er I klar? Okay, må jeg gøre det? Ja. Dette er et legendarisk moment. Det kommer til at gå ondt, det ved du godt, ikke? Nej, det må det ikke. Åh. Oh. Ja. Over i døren! Over i døren! Over i døren! Kameraet ruller! Og... Hey, prøv at høre, så er det simpelthen en ny dag, en ny location. Det er dag number 2. Jeg har fået tøffelhalv trøjen på, som I jo kan hoppe ind og købe. Link i beskrivelsen. Mega fed trøje. Køb den, prøv at høre. Køb den til en veninde. Køb den til en mor. Han er en tøffelhalv. Hop ind og køb den her. Det vil jeg blive så glad for. Så støtter I sangen. Og jeg synes også bare, det er mega nice. Lad os komme ind og se. Ej. Det er Film Gears lokaler, vi leger. Shhh. Her har vi make-up rum. Hallo, kan vi filme, Bia? Ja. Det er danser, Bia. Hej. Og det er Fritz. Han er også, han er gammel danser, eller han er stadig danser. Igen, hej mig lige. Hej. Vi, det er bare veninden. Igen, har I set det hele rundt, dreng? Er I klar, så siger vi Fritz? Fritz. Du er også danser, ikke? Jo. Hvad hedder du? Maja. Det er Maja. Ja. Så du siger bare senere, hvis vi skal hygge? Ja. Nej, nej, det mener jeg, ikke? Jo. Og herinde, der er vi simpelthen nødt til at være stille. Ja, altså, det er nogle af mine bedste venner, og de sidder simpelthen og beder. Og det gør de, fordi at hvis man sidder inde i et rum og beder, så bliver det en god musik. I kan komme her, de sidder sat hjemme og meget stille, fordi når man sidder inde i det her rum, de beder jo til at blive rigtig god musikvideo. Lad det blive en god musikvideo, som vil gå verden over. Nu skal vi simpelthen ind til det vilde, og det er det, jeg allerede har set i musikvideoen. Det syge rum. Det store rum. Let the gates be open. Prøv at kigge, hvor meget røg der er herinde. Det er et nøjeren stort rum, det her. Godmorgen. Vi gik jo i seng kl. 12, og nu ja, klokken... Ja, vi tog lige 24 timer i går. Okay. Så gå og lav, hvad du skal. Det mener jeg. Vi skal ud af, værsgo. Åh, skynd dig, du er i kamera. Ja, skynd dig. Væk, hvor er de hen? Okay. Herinde, der har vi det syge rum. Det er kæmpestort. Jeg hedder Valdemar. Ja, jamen det er din. Klart, det bliver syge skud. Bliver det, Mads? Jeg er sindssygt. Og hvis I vil have tan, så i stedet for at tage solcenter, så er det her. Jeg skal være her hele... Det er okay. Så er det tøserne. Det er ladies. Pia, har I set Fritz? Sidder han ikke derinde? Er han derovre? Der er Fritz! 4. Yes. Okay. Bare hop ud. Hej igen. Hvad sker der? Vi træner dans, selvfølgelig. Jeg har jo en danseskole jo, ikke også? Det ved du godt jo. Men prøv at se, hvis du lige... Der er mange, der har sagt til mig, at jeg ikke kan danse, og det passer ikke. Er det ikke rigtig, Fritz? Jeg kan godt danse. Ja. 1, 2, 3, 4. Og mere følelse. Og hop ud. Okay. Vi har haft her, så kører vi tilbage. Albert, det holder ikke det der. Nu tager du dig sammen. 1, 2, 3. Albert, vi når sgu ikke at blive færdige med den musikvideo i dag. Kan vi ikke det? Ikke hvis du ikke tager sammen. Jeg er fra Nordsjælland. Er vi klar til at danse, piger? Ja, bliver det godt, Mads? Ja, nu har vi lige brugt tiden på at få malet det hvidt. Meget godt, jeg kan ikke nå. Jeg kan ikke rigtig nå højere. Vil du have mig derop? Prøv at høre, der er kommet en helt speciel gæst, I lige skal se. Det er Sille Manager. Det er en god sang. Så bare ned og hør den Spotify. Replay. Valdemar. Jeg skal også snart klippes. Er det rigtig Valdemar? Skal jeg snart klippes? Åh, får det lige næsen. Nå ja. Da du lavede Star Wars, altså var det federe? Den minder fuldstændig. Det er fuldstændig samme. Okay, vi starter med højre ben. Kom så. Nu. Der. Ej, ikke det der. Hvad? Fritz, start den. Fritz. Bare. Hey. Ja, nu bliver det godt.
Det var meget bedre. Lad os lige kigge på pigerne engang. Så vi er simpelthen kommet ind i det store studie, vi har fået statister. Er vi klar? Yeah. Der er en, der hedder Ulla her i selskabet. Hvem er det? Det er mig. Der er lidt akavet stemning, men vi holder ud og har fået nogle sodavanddrinks. Er det rigtigt, det er akavet? Nej. Nej, ja. Yeah. Og BS, han har dyrlundtrøjen. Sådan er det. Er den blød at gå med, BS? Super dejligt. Så blev vi simpelthen færdige for dag! Oh! Musikvideoen er skudt, og det har været for sindssygt. Fred Stallman, Mads Kjeldbæk, Valdemar, David, Milan, Ulrik. BS, han er simpelthen fuckboy Hans, det var mega godt. Håber I kunne lide musikvideoen. I har selvfølgelig set den, men håber I kunne lide at følge med bagom. Det har været fantastisk. Jeg vil bare sige tak. Hop ind og hør sangen, hvis I kan høre den. Og tak til alle jer, der har lyttet til den. Mega mange gange tak. Husk også at købe de nye t-shirts. Vi ses, ha' det godt. Tak fordi I følger med, og tak fordi I støtter. Vi ses, hej!